Kreativitet er en stor del af uddannelsessystemet mange steder i verden, men langt fra alle. Kreativitet i undervisningen fremmer refleksion, initiativ og selvstændighed hos den enkelte, og derfor en universel kvalitet, lige meget hvor på kloden man vokser op. One World Musical er et non-profit projekt, skabt af en gruppe unge, som netop forsøger at skabe denne kvalitet. Det gør vi ved at danne grobund for kreativ læring på skoler rundt om i verden, hvor undervisningen ellers godt kan være kendetegnet ved ukritisk udenrigslære. Og i juli måned 2014 er turen kommet til Santo Niño Elementary School på Filippinerne. Her vil vi igen, igennem dialog med børn og lærere, vise hvordan kreativitet og ansvar kan tænkes som en naturlig del af uddannelsessystemet og bruges til at fremme både børnenes læring, men også lærernes undervisning. Og det gør vi på en måde, vi har prøvet før. I 2013 arbejdede vi 4 uger intensivt med skolebørn fra Nairobi i Kenya på at skrive, øve og fremføre børnenes helt egen musical. Musical-genren har den fordel, at den integrerer mange forskellige kreative aspekter. Der skal synges, der skal danses, der skal spilles skuespil, der skal laves kostymer, og der skal bygges en scene af de ressourcer, vi nu har til rådighed. En vigtig pointe er, at forestillingen er børnenes eget værk. Det er deres skaberevne, som er central i processen. Vi kommer blot med redskaber for at hjælpe børnene på vej. I Nairobi oplevede vi og de lokale lærere, at børnene blev mere fokuseret i de boglige fag, alt imens de brugte utrolig meget energi på at skabe deres egen musical. Vi tror virkelig på, at det her har en effekt. Når vi til sommer drager til Santo Niño i Filippinerne, er det for at give børnene der den samme oplevelse, som børnene i Kenya fik. Og så er det for at snakke med lærerne om, hvad de kan gøre for, med store fordele, at tænke kreativitet ind i den daglige undervisning. På den måde håber vi at kunne sætte et aftryk, som kan gavne mange flere elever, end bare dem vi når med. Men projektet stopper ikke der. One World Musical har ambitioner om at skabe rammerne for, at andre kan gøre ligesom os. Allerede nu er en gruppe internationale studerende i gang med at adoptere vores koncept, og på baggrund af rammerne for One World Musical opsætter de et lignende projekt i Palæstina i sommeren 2014. Vi ønsker, at endnu flere end os af Palæstina-gruppen tager initiativ til at gøre det samme, så det her projekt kan sprede sig rundt om i verden. Men for at fremme projektet har vi her og nu brug for midler, så vi kan komme til Filippinerne. Og vi håber meget, at du vil hjælpe os med at vise, at uddannelse ikke bare er uddannelse, og man kommer langt med en smule kreativitet.